Hvis der er nogen, der har set natholdets julekalender, så hver dag har vi en ny specialøl, som vi skal smage på og blive stive af. Hej, August. Vi har det. Den er ikke åben. Og vi siger 3, 2, 1, åben. Hvad er det, der er nu? Hva? Hvad er det, men man kan tænke sig af med vores julefrokost? Det er natten! Det var det, jeg mente. Det var natten. Hvad er det, du slipper? Det var natten. Smule sanslød.